Hvad fanden foregår der? Løve ringer. Mogensen, Troels har problemer. Morgen æder smolten. Vi skal ud. Så nu er jeg på vej til smoltevagt. Lige pludselig. Det var sgu ikke lige planen. Men vi kan jo ikke have morgen og kraverne og skarven, de æder de der fine smolt, der lige er blevet sat ud. Så løber mig, vi tager lige en chance her nede ved Giber År. Og jeg kan godt sige dig, Mogensen tager det fandme ikke røven på. Jeg har købt et kompressorhår nede til Hansen. Så skal jeg sgu nok jo lige måge væk. Jeg må hen og se, hvad løve han siger til et. Han er stemplet ind. Det kan godt være, at den krave, den er flabe løve. Men det er det løsninger på. Mogensen har været i til Hansen. Så skal de sammen have et bytte bamsen med den der, når de kommer for tæt på. Og jeg prøver hjemme med. Det er smukt. Jeg ville have købt nogle burger, men der var fanden nemme kø. Så tænkte jeg, kommer jo aldrig herud. Shit, der er mange. Hvad er det, du har der, Mogens? Det er toghorn. Kalder Troels. Okay. Hvad så? Så er vi klar. Vi melder klar her ved Giber. Ja, det er godt. Ej, løber her. Hvad ved du, langt er det, ikke? Jo, men jeg skulle lige købe toghorn og nogle øl. Ja, selvfølgelig skulle du købe. Så, hold kæft, de står tæt lige her, og hvad er der dernede til? De sidste der, lige oven for stryget. Ja, det er vel i hullet der. Ja. Ja. Men trækker de ikke ud for, at det bliver mørkt, tror du, eller de kan også stå der i flere dage? De står der flere dage. Okay. Yeah. Der er sådan lidt og bare lige sådan. Lars, kan du lige fortælle den opmærksomme YouTube-seer, hvad er status herude på smoltevagten? Jamen, status er, at vi har drukket det for uge, og så har vi prøvet at forhindre de der møgmorer der i her. Vi har så set og konstateret, at det der det er terner, og de fisker et eller andet her henad, og de har ikke taget nogen smolt, fordi det kan de sgu ikke magte, de der små fugle der, og vi er blevet enige om. Men så længe vi har været her, der er ikke blevet taget én eneste smål. Ikke én eneste smål, det vil vi godt skrive under på. Hvad satan? Løve, kan du lige rende hen og jage den blå ejse væk, der sidder derhenne? Hvad fanden, der er sgu også en. Nej, hvor det der, det er jo en paringskald til en krav. Nu kommer der 10 kraver for helvede. Nej, du bliver ikke ret god fugleskræmsel. Så er klokken blevet 8. 20.00. Løver lige går hjemover. Han var her en times tid før mig. Så tager jeg lige den næste chance. Men jeg skulle heldigvis blive afløst her 8:30, fordi at det var lige pludselig at røge sted. Direkte fra tandlægestolen, han havde sagt, og så ud af døren. Så jeg har fandme ikke for meget tøj på. Jeg synes godt nok, det er lidt meget køligt. Endnu værre, ingen strøm på telefonen, så man knap nok ikke engang ved, hvad klokken er eller noget. Så det er jo ikke, fordi det er så fedt, når man sidder her uden telefon. Men det er i hvert fald hele indsatsen værd, fordi at Leo og mig, vi prøvede lige at trække os lidt tilbage, lidt tilbage op på en bænk deroppe. Straks så var der 2 graver hernede og sådan en stor femåge. Så det er sgu vigtigt at lige det første par døgn. Og nu har jeg fået videre Troels, der heldigvis kommer ind igen kl. 5 i morgen tidlig. Så der er en krav der med det samme. Så hvis der ikke kom nogen i morgen tidlig, så var det sgu lidt spild. Men det gør der. Så alt i alt en hyggelig aften her sammen med Løve. Og man føler selvfølgelig også, at man gør en lille forskel. Så det er fedt nok. Og Troels han siger, at det bliver det samme næste år. Dog med lidt mere forberedningstid, så jeg håber, at der er nogle andre, der melder sig til her næste år. Så det kan blive sat lidt mere i system. Nu er klokken ved at være 9:30. Der skulle komme en og afløse mig 8:30. Han kommer aldrig. Jeg har ikke set skyggen af måger, kraver eller overhovedet en eneste skarv her sidste time.
Så nu vil jeg køre hjem. Nu gider jeg ikke mere. Men mest af alt fordi, at ja, havde der nu været noget, der ligesom presset på her. Det er der ikke. Så lad mig håbe, det var det. Der er ikke nogen, der får en genial idé om at skal herned og fiske nu. Vi skal ikke med skarven. Det kan godt være, de kommer sent ind. Men jeg har ikke set noget som helst nærheden af vandet de sidste 30-40 minutter, hvis det kan gøre det. Så det må være lukketid for nu.